En die stal hebben we hoor, kettingklaps af. Die schrijft niet als ooit uit. In kite van mijn oor zien mobieltelefoon, heel moderne tider. Og der bruger man for oplysninger omkring Årøs historie, naturbygning og mennesker. Det er faktisk en stor begivenhed for vores ø, fordi det, jeg tror i hvert fald, at det kommer til at betyde meget for vores fremtidige turisme, og det betyder også noget for øboerne selv, fordi at vi kan få meget mere at vide. Nu har jeg jo siddet og læst teksterne, og jeg er blevet klog. Nu vil jeg lige Karsten op, som kommer op af belastet.